En Tango, par nummer 4, Morten Lindberg og Mie Moltke. Skurken fra Olsenbanden. Ja, men jeg vil hellere minde om Simon fra Vild med Dans. Det er derfor, jeg har taget det her tøj på. Du ligner også Simon. Hvad siger du, Anne Larksholm? Minder han lidt om Simon fra Vild med Dans? Fra siden. Helt sikkert. Super show. Hvad kan jeg sige? Meget usædvanlig melodi. Money, money, money er jo ikke den normale, vi ville danse tango til. Jeg hørte super show lige før. Lad os høre, hvad Britt Bendixen har at sige. Britt Bendixen. Ja, men jeg vil sige, at jeg synes, det er, ja, det er vidunderligt. I bevæger jer, nu taler jeg til dig, Morten. Du bevæger dig så elegant hen ad gulvet. Du flytter dig. Du har et naturligt afsæt i gulvet. Chassererne var lidt sjove, men altså alt det andet var rigtig godt. Og så vil jeg sige, ved du hvad? Skidt med, at du har dit stort livmål. Din karisma er meget, meget større. Karisma. Masser af karisma. Morten og Mie, tak for dansen. Med god karisma her, Morten og Mie. Morten, tangoen, den er jo sådan lidt seriøs. Hvordan passer det ligesom til dig? Jamen, den passer sgu ikke rigtigt til mig, synes jeg. Den passer ikke rigtigt? Nej, det er der ikke nogen af de danser, jeg valgte, der gør. Jeg synes ikke, der er nogen af danserne, der passer til mig rigtigt. Jamen dog. Jamen, så hvad med udviklingen i dans? Ændrer dit syn sig sådan ligesom på det, eller? Nej, jeg har det på samme måde. Det er ligesom, hvis man skal på toilettet. Hvis man skal rigtig meget på toilettet eller noget, så er det dejligt at komme derud, men det er også lidt irriterende. Ja. Jamen, så bliver jeg nødt til at spørge om en ting. Der må være lidt kærlighed og karma i det, når man tænker på det sidste move, du ligesom lavede der. Ja. Så der er lidt kærlighed og karma. Ja, der er masser af kærlighed. Der er masser af kærlighed og karma. Lad os se, hvad dommerne har at sige til jer. Lad os håbe, at karaktererne er mere dejlige, end de er irriterende. Allan Thornsberg. 7. Anne Larksholm. 6. Jens Werner. 5. Og Britt Bendixen. 6. 24 point til jer. Hvis du derhjemme også gerne vil stemme på Morten og Mie, så kan du også gøre det. Og du kan gøre det ved at sende en sms med teksten MM til 1234. Ifølge dommer Anne Larksholm, så er musikeren...